Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite Rise, og det gør vi sammen med Nufi. Og det gik ikke sådan super vanvittigt godt, men det, altså når man spiller med Nufi, så er det også lige om, om man vinder eller ej. Fordi det er altid så hyggeligt, og det ja, han har altid alt muligt spøjst at sige og synge, og han sang rigtig meget. Ja, yeah. Don't ask why. Og så døde han ret ofte af Fortnite. Åh, det var fucking griner. Så det er der selvfølgelig også lidt af, lidt highlights med Nufi, det gaming, der lige kommer lidt for højt op. Og nogle gange kommer han ikke særlig højt op, så kan være, han lander i træ med en shockwave, der er sådan cirka 2 meter højt. Og så dør alligevel. Det er sådan noget, der sker. Lidt oftere for Nufi end andre. Og så tager vi også en 2v1 til sidst, blandt andet, fordi ja, der var han bare bedre. Det var han altså. Men vi hyggede os, og det er igen det vigtigste. Jeg har det altid så sjovt. Så det, ja, enjoy the video. Du skal lige vente til den der shotgun, du nok finder for det meste. Den har kun 2 skud i sig. Det er lidt det sjældent. Den er også en rigtig god, når du får den sådan. Er det makeshift shotgun? Ja. Den, som jeg allerede har fundet 2 af ud af de 3 våben, jeg har fundet. Ja, den. 4? Jeg har også fundet et par stykker af dem. Men det er da meget fint, at der er shotguns. Det er rigtigt. Altså sådan, man finder shotguns. Ja, den gør også, okay damage. Det er bare bedre, hvis man får upgrade til den. Eller bastet til en pump. Hvis du har en grøn af dem her makeshift shotgun, så kan du opgradere den til en blå pump, eller en blå og sådan en ny en, der er sådan en drum shotgun-agtig noget, der. Okay, jeg vidste ikke, bilen ville springe i luften. Men det har de altid gjort. Ja, så den skal man bruge. Så den stiger en rarity, og så kan du ændre den til en pump eller en drum shotgun-agtig ting. En big chest! Med en. Hvad er det der? Det er en SMG. Den gider ikke. Hvor egentlig er handskud med, man behøver. Oh, fuck, jeg kan ikke. Hvorfor kan jeg bygge en cone der? Kommer. Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvorfor jeg kunne bygge en cone der. Nu er han klar. Læste du det der, med, som Værsegaard sendte med GTA? En på WeGaming. At der er en eller anden hacker, der, eller ikke hacker, som programmør, der har været inde og kigge i deres system. Og så har han fundet en løsning til, hvordan man kunne sådan forbedre loading times med 70%. Wow. Og så det, han får ud af det, ud af at folk får et shout-out, så vil det give ham $10,000. Det er nærigt, som tænker på, hvor stort de er, og hvor meget det kommer til at hjælpe dem. Det er et spil, der har tjent flest penge nogensinde. Ja, og hvor meget det kommer til at hjælpe dem, så er det fandme nærigt. Ja, det må du nok sige. Det skal man bøge. Og det er dig, for fanden, jeg fik et shot. Ui, det var ikke dig. Jeg har sgu ikke gjort noget. Nej, du er her bare. Jeg kan ikke se ham. Jeg arbejder for evigt fravær. Ja. Jeg er pisse forvirret. Jeg er forvirret, jeg er Mathias. Jeg er Mathias, jeg er kønne. Wait. Get fucked. Wait. Wait a minute. Rebootet igen. Jo, der er lige blevet rebootet igen. Jeg troede bare, det var den, der du smadrede og dyttede. Nå, nej. Jeg kom sådan. Eller hvad? Jeg tror, det var den lyse rød, der er lige blevet rebootet. Og i dag er jeg på her. Åh, for helvede. Wow, Gunnar! Uha, den blev brugt igen, Reboot Band. Men det Reboot Band, det var en horror. Den er blevet brugt på gang i hvert fald. Hjælp, Gunnar! Kom her. Get ud! Og han tørster mig. Han smider mig. Bare kont. Han er hvid. Der ligger minis også. Ja, jeg har. Du fik den der. Det havde du det. Det er under dig der, du kan ikke gøre noget. Nope. Ikke uden med. Og så er det derfor reboot til der sidste. Oh my god. Jeg fik 2 mechanical parts, vil jeg snakke med ham. En big kiste mere. Hvad fanden? Den plejer alle at finde. En full primal rifle. Ej, primal shotgun. Den prøver vi lige. I see animals. Den. Animals. Den. Okay, køn, har du husket at smadre træerne? Fordi du skadede kun lidt ned, ja? Det er faktisk rigtigt. Jeg skal lige klare min quest der. Så kan du lige nakke ham der. Jeg er også i gang. Wild Vine. Det kunne være sjovt, hvis den bare flåede afsted. Yeet! Så er det faktisk der, hvor det ikke er en ting. Nej, okay, den der nye, den hun er cracked hende hernede. Den skyder fandme hurtigt. Jeg ved ikke, hvor hun er til gengæld. Nå.
Hun fik min big pump. Nej, det ved ikke, om hun gør. Han skyder lige hurtigt. Ja, nice. Og det er et andet hold. Og så. Ved du hvad? Jeg tænker bare, at de tager ham der, der ligger nede ud. Det lyder som rigtig god idé. Jeg får mit kill. Det er godt ramt. Altså, hvis du var... Åh, der er nogen der også. Igen! Der er også nogen der glider der. Der er også nogen deroppe! Jeg fik mit kill! Jeg tror, det er bedre, som du løber, og så skyder lige ned under dig, og så hopper. Nej, det her det er vejen fremkyndet. Du skal... Den skal ja, skal vi tage. Der er sådan der. Kønne, det her det er ikke dagen. Nej, væk! Jeg tror, jeg løb igennem her. Jeg tror, det er ikke skide på, what the fuck? Hvad er det her for et spil? What? Uanset hvor du gik hen, så var der bare et nyt hold. Oh god! Så du synger? Nej. Nå. Jeg bare hørt et eller andet. Et eller andet. Snakker i en meget høj tone i en rytme. Ah, okay. Rapper? Rapper nok. Jeg rap i en høj tone. Længe. Jo, hvad sker der? Prem, hedder jeg. Så er jeg ved dig tilbage. Det er som i det gamle dag. Det er faktisk ikke rap. Det er kun omkødet. Eller værset, der er rap, når jeg lige tænker over det. Det er rap. Det er rap. Hun var da sådan den første danske kvindelige mainstream rapper. Ja, det er det. Jamen, det var det der, altså... Jo, det var den... Jo, det var måske rap. Det første, altså, jeg tænkte bare, det var... Ja, det er det nok. Vi tager det salt. Eller... What? Bony Burbs, som det hedder. Hvad? Bony Burbs. Det er et rigtig godt navn. Bony Burbs. I would like, a little Bony Burb, my friend. Jeg tror bare, jeg vil med at kalde det selv. can I have special prize for you, me? What? Det var ikke det. Oops. Bony, boner. I will land on your boner, sir. Ikke at. For free. Bare Bangladesh og lover. I'm actually from Bangladesh. er den fuld dårlig, den her? SMG'en, eller hvad? Mm? Ja, men jeg bruger den ikke rigtig, så jeg ved det faktisk ikke helt. Det kan godt være, den er udmærket. Den lort! Okay, det er noteret. Oh fuck, okay. Winner, the chicken dinner. Kvinde on the beat. Og man skal lige vente til den shotgun her, det kan jeg godt mærke. Du kan edit. Jamen, da jeg fandt ud af, at jeg sad stok, så ville jeg da finde ud af, hvorfor jeg sad stok. Oh. Så ville jeg prøve at se, om jeg kunne blive stok igen. Stop in a moment. Jeg tror, jeg ville være en god game tester. Jeg ville finde alle mulige mærkelige mobs. Ja, det er du faktisk ret god til. Hej, sweetie. Caroline. Hvad hedder du? Tana? Waka waka. Hvad skal jeg collect? Nation with primal weapon. Yes. Den her bare assault rifle. Ej, du, det er jo mit exposer mig nu. Jeg klarer jeg alt muligt. Expose. Hvorfor? Jeg stod lige og klarede helt vildt meget, jeg ved ikke hvad fanden jeg kan gøre. Jamen, du assistede mig på et eller andet åbenbart. Åh. Oh. Det synes jeg ikke, du skulle. Jeg vil gerne klare alt selv, nemlig. Du ved det. Der er nogle skyder herovre af. Jeg ved ikke, om jeg kan craft noget. Det kan jeg ikke finde ud af. Og de er simpelthen, de er ikke så stive mere. Nej, de er sådan lidt mere slappe i det. Got him. Ja. Og vi kommer på Boner Town. Hvad er det der? En glammer? Nå, dem skal du... Finde sådan 3 af. Det er sådan en weekly quest. Ja, han hopper ned og døde. Nice. Primal rifle. Men når jeg er overhovedet ind. Inden du igen. Jeg skal i hvert fald bare løbe. Jeg kan høre ham, jeg kan ikke se ham. Han der. Nok. Jeg har bare løbet til ham. Ja. Jeg burde også bare løbe, fordi jeg har ikke nogen liv. Han døde. Jeg når ikke ind. Det tror jeg heller ikke, jeg gør. Jo. Nej. Jo, nej, det er lige... Nej, det gør jeg ikke. Det gør du ikke. Haaah. Det var bossen! What? Ja. Jeg troede, jeg kunne snakke med ham! Nej, han er ikke så snakksalig. Eller hun. Han den.
Han er død. Det er han i hvert fald. Men du knockede ham ikke med skud, vel? Jo. Nå, okay. Jeg troede han bare ikke kan gribe fat i den der. Nej, ikke gør det der. Det er pisfarligt. Jeg tror, jeg går op til en igen. Det er chavu. I have been in the space before. Jeg er rigtig glad for, at du cut ud sådan midtvejs der. Men de helt høje toner, det gider de mikrofoner alligevel ikke. Altså Discord, der bare siger nej. Men jeg tror også, det er fordi, jeg kan ikke finde ud af, at de høje toner, det er ikke nødvendigvis op i volume. Det er sådan, jeg tror, det er der, den går galt. Ja, men... Og ramte den 111. Ja, den har 1 HP. Hun er så fuldskyldig. Jeg ramte den 170. Jeg ved ikke, hvordan man kommer ud af fra køen. Nej. Den står og kigger på dig med et eller andet... Er det ikke stink? Nej. Nok. Nice, lad os gå. Cracked. Giften er revolver, den gør så damage. Fuck, han er meget liv. Han har en god AR-ting. Det var ikke with. Now we know. All the less I know, the better. Jeg spørger, at man snakker engelsk, fordi hvad skal der et eller andet, så kan du en eller anden sang. Til det. Ja. Knocked. Jeg er død. Jeg havde at se det. Åh, han er low. Fik en af 10 på døds. Det er dem. Nej, han har 30 HP. Det er også... Fed nok achievement. Ja, den er jeg da glad for at få. Så skal han have noget ekstra skjold, hvis det er noget, der lover. Jeg har fundet en normal, altså en gammel SMG. Og tag den der. Nej. Den? Wait, what? Jeg tænker, man kan få. FBI! Success. Den er det. Med det. Det er et dårligt stil, det der, synes jeg. Men, nu den er efter os. Og jeg har smidt den med en anden shotgun. Nej, den har jeg har en anden slot. Hvor er chatten? Bad style, vil jeg stadig. Nå, du skal nok dræbe ham der. Hvor, han nakker dem. Ej, det må lige stå i regelbogen, at man altså lige respekterer... nej, jeg prøver måske også at skyde på en anden, der shoppede før. Nej. Jeg prøvede ikke at dræbe ham. Nej, jeg kunne godt fornemme på det, at du... Ja, de har ikke ting. På det. Ja, nemlig. Så får du den der for at prøve at dræbe mig. Du får rigtig mange af de her mechanical parts, så du kan garantere dig en big pump kommer. Yay! Flere! Jeg har 6 af dem nu. Ja, de er lidt søde. Okay, du er nummer 1. Oh. Du var kønne number 1 på min. Nej, number 1. Jeg tror slet, at alle mine venner på venlisten, så er de nummer 1. Hvad er jeg tog damage til det her, når? Men er det ikke noget med, at de tager ikke alt fall damage? Altså, hvis du falder ned højt op fra, mener jeg, så... Det er jeg ikke lige testet endnu. Du tager mere og mere fart på, så jeg tror jeg så Musel dø af det. Nå, okay. Det er godt til noget, så man skal ikke lave Skype-væsses med dem. Nej, men der var så også nogen, der skød efter ham, så han tror måske, at han blev ramt, men jeg tror, det var fordi, at han... Du kan også høre, når du falder ned af, at du tager mere og mere fart på. Ja, okay. Det kan godt være, at din ting. Hvor han er laser ham øverst. Det er lidt ud i zonen, det der. Okay, den ene døde. Jeg kan ikke lide så fast på vægten med. Ja, men igen. Jeg ved ikke, om de sætter sig fast med. Hvad er det? De er inde under mig. Jeg får måske til at tænke, at jeg springer jer med. Jeg ser før. Fuck off! Ja, det er det faktisk. Årh, det er også fucking dårligt, mand. Hvad er det med? Årh, det er skidt! Ej, det er måske lidt voldsomt at pushe ud der. Ja, ring på mig. Det er ganske med, tror jeg. Han har fået skjold ham her. Den kan jeg godt bruge. Det kan du. Det var ikke ham, jeg nakkede. Eller, der nakkede mig sådan.
Kæmpe klods. Run! Hvad er chancen også? Tænker du, hvordan de træder det? Det tænker jeg bare, okay, GG. Så jeg når nærmest ikke at lande i træet, fordi jeg trykker bare W med det samme. Jeg når bare lige at klippe det, og så... Og så på vej ned, der tænker jeg også bare, ved du hvad, det er ikke, der er ikke så langt ned. Det kan seriøst kun ske for mig, det der. Altså, du er død for der med tre gange allerede. Den der, den er så lidt mere akavet end de andre. De andre er sådan en fight, hvor man sådan... Den er det bare, den tog sådan tre, der er to meter høj. Så er man for damage. Okay, nu mangler du også lige at dø af Fall Damage, fordi så kan de, så laver vi en klan, der hedder Fall Guys. It's very dead now. Ja, yeah, true, det er faktisk. Faktisk kun kan man... tårn. Kæft, det er smart, hvis der er et våben. Det var der så ikke. På den måde. Vindlerne over mig. Say, come on, Superman, say your stupid line. Jeg behøver ikke sige noget, så kunne også synge. Jeg er bare en fugl. Det er du simpelthen. Wow! Reggie? Okay. Hvor er det mindste hus? Fordi du har den mindste tidsmand. Got him! Sorry. Nu, jeg hader helt mig selv nogle gange. Jeg synes, altså, nej, jeg synes selv, jeg er irriterende. Det er der, vi er nået til. Hvad har du? Det er ikke bare Streisand, det er bare at vinde nu. Han har starten oppe. Okay, jeg kan simpelthen ikke finde ud af den der shotgun der. Oh, det er cool! Ah, ja, den skal du have med ind i midten så. Ole. Men der er det langt. Du kan nok lige have noget loot først. Ole. Du kan også bare stikke sig som maniac. I would like to, Ole. Det er sådan en badvinge. Du kan bare skal den med hele tiden, så lad med at skyde på folk, for så dør du lægger fall damage. Det er rigtigt. Men det gør jeg vel heller ikke, hvis jeg har bukserne på? Jo, man skal sådan time-hoppe. Du er ikke sikker med dem hele tiden. Det kan du sige, du selv er. Det er ikke bukser, det er støvler, men... Kønne. Kom her, har du nogen AR-skud? Hvor røg min bold? Ah, det er triller! Bare kaste den der bakken, og så bare løbe efter den. Det er sådan en hund, der leger ved sig selv, så kaster man lige en bold, hvor jeg kan bare... No, it's my ball. Yes. Ej, jeg troede, jeg kunne tage den igen. Kom igen. Du skal hjælpe mig med at få bukser på. Ja, det er stadig sko, men jeg kommer. Jamen, men jeg synes, det ville være federe, hvis du hjælper mig med at tage bukser på en sko. Ja, det er svært rigtig nok. Vent, kuglen kan lide det her område. Jamen det er det, du skal hen til den der søjle ting der. Hvor langt op skal jeg? Ikke der? Ja. Jeg løber bare, what? På shotgun skud og en drøm. What? Ja, den er pikken. Dragon den ene. Ja, jeg bliver nødt til at spise igen. Ja, den ene er low. Jeg havde bare ingen shotgun. Okay, et shotgun tilbage, men jeg skulle spare. Der må være nogle biler. Jeg har lige musiktape afrundt, for jeg tror, at det kommer mig. Okay. Så vi lobby med to af missen, så det går, at vi får... Can do! Jeg ved nok, hvad jeg oh my god. Er der bare buer overalt? Det er nogen, buer igen, der er buer. Okay, godt. Jeg hørte dybt. Nej, det er sangen. What the fuck? Oh my god. Ikke du klogt det. Ej, det var det bedste. Oh! Jamen, det lavede den samme på mig. What? Det løb bare ved siden af hinanden, og så gik I bare ind i boksen sammen. Hvor er min Kevin? Kevin Trapp. Det havde været lækkert, det. Hvis du skal være Kovas erstatning,
Hvis du skal være... Hej, jeg er Mathias. Ja, nå ja, sorry. Jeg skal nok stå med Mathias-jokesene der, så. Fordi han havde... Den havde han været ja. All over, den der. Ja. Eventually... We will get a win. Vent, jeg har ham på lang afstand her. Godt, jeg ikke afsluttede dit navn, fordi at jeg har ændret dit navn fra kønne til kønt. Det er min, den der. Hvorfor selvtilliden kø... Jeg løber ud af zonen. Ej, undskyld nu, vi var roligt. Det var, sorry. Full pump. Jeg løber fra dig. Okay. Ja, ikke. Farvel, vi ses. Farvel, farvel. Farvel. Hyggeligt at møde dig. Hej. Det store avlerblå hus. Da. Jeg kan ikke huske, at du blev spurgt, kønne. Og du er blevet spurgt, hver gang du skulle søge. Ja. Okay, okay. Fuck, jeg føler mig dum, at jeg løber efter en kylling. Og den er bare hurtig! Ja. Yeah. Rocks den inden, Ufi. Edit på den. Ej, jeg magter ikke, hvis den outbuilder mig på den. Åh, det var da sgu noget. Han lige under dig. 150. Endelig var det min tur til Jon. Jeg skulle lige så sige det. Rikker. What? Han er ikke dum, han er. Jeg troede, han var bag mig. Og... Nej, han var god ham der. Han ramte fandme godt. Nå. Den bliver jeg nødt til at holde på, så. Det er helt i orden. Han var sgu en gamer. Ah, han var dygtig. Vent, Nufi. Du døde ikke for damage. Det er jo det vigtigste. Bedre. Det er det nemlig. Men er det også det? Er det måske egentlig ikke lidt federe at bare dø tidligt og så tage et nyt game i stedet for at komme hele vejen til finalen og så tage? Jo, måske. Oh. Der er én placering, der tæller i spillet, kønne. Og det er at vinde. Jo. Det var vi ikke så gode til. Kommer næste gang.